mand! Den er jo fuldstændig vanvittig. Den ligger over vandet. Ui! Den er sådan lidt ud til højre der, man kan sådan se poppen, den er helt vild derovre. Ja, ja, ja. Ui, hvor den... Fang din fisk til middag. Vi er igen i dag i Mjøls Lystfiskeri, nærmere betegnet i Sø 1. Her har man indført et helt nyt system, der faktisk er enestående, og igen et godt eksempel på, hvorfor de danske fiskesøer er så populære. Ikke kun blandt danskerne selv, men også blandt de mange turister, der besøger os hver eneste år. Det nye koncept i Mjøls Lystfiskeri, det hedder Fang din fisk til middag.dk. Og Sø 1 i Mjøls er vel det nærmeste, man kan komme en fangstgaranti. Tag ud og fisk, og vær sikker på at komme hjem med aftensmaden. Fisk 3 timer, og du må tage 3 fisk med hjem. Det er en god idé for alle. Det, for det familierne, er nogle der godt vil prøve at få en fisk på krogen sammen med børnene. Og selv fange fisk med hjem til gryden eller panden. Og fejrende fiskesøgende, der får glade besøgende, der kan fortælle andre, at de fangede fisk forleden, selvfølgelig i Mjøls Lystfiskeri. Se mere på hjemmesiden www.fangdinfisktilmiddag.dk eller endnu bedre, gør som Martin og Line i denne video. Tag selv ud i Sø 1 i Mjøls og prøv lykken, og vær sikker på, at aftensmaden står på øret i aften. Hvordan føles det, Martin? Det er meget godt. Hva? Det er meget godt. Nå, den er luk, mand. Det er en flyvefisk, hva'? Det er to rigtig fine, hvis man siger sidder den her, dem der. Ja, ja. Så er det.